Vi skal høre lidt om den digitale verden. Vi skal høre fra to folk, som beskæftiger sig meget med det. De kommer med nogle oplæg, og også nogle provokationer og nogle spørgsmål. I er meget velkommen også til at stille her efterfølgende. Men jeg tror, vi gør ligesom sidst, at Rolf Happel fra Aarhus vil starte. Ja, jeg skal sige lidt om e-bøger. E-bøger, det er internationalt set en lille brik i et kæmpe spil. En slagmark, som det hedder, i den der globale e-book report, der kom her i efteråret. Det er her, hvor regeringer og EU-kommissioner kæmper med og mod Apple, Google, Amazon, om hvem er det, der skal kontrollere det her, den her digitale økonomi. Og det er en kamp, som vi ikke kender resultatet af, og hvor e-bøgerne kun er en lille del. Hvis vi ser på, hvordan ser det globale marked ud for medieområdet, det her det handler så om bøger, der er det sådan, at pengene stadigvæk tjenes på fysiske bøger. Selv de mest optimistiske forecasts viser, at i 2017 vil det stadigvæk kun være 22% af det samlede marked, der udgøres af e-bøger. Reelt set er det jo nu en 5-6%. Kun i USA har det en højere status, og stadigvæk i USA er det reelt set kun 12-14%. Så alle de her historier, I har læst om, at Amazon nu sælger flere e-bøger, end de sælger fysiske bøger, det gælder altså ikke for det samlede bogmarked, heller ikke i USA. Så det tager lidt tid, før e-bogen sådan rigtig slår igennem. Der er kommet en ret ny undersøgelse, Stig Jarvard, professor ved Københavns Universitet, og Rasmus Helles, som handler om, hvad gør danskerne. 17% siger, at de har læst en e-bog inden for det sidste år. 57% læser af dem, der læser e-bøger, læser på tablets. Cirka en fjerdedel på e-bogslæser, og så resten på PC og tablet og smartphones og den slags. Men konklusionen i undersøgelsen er, at nu er vi på vej imod det, der kunne siges at være en kritisk masse for brugere af e-bøger. Der er overhovedet ingen tegn på tilsyneladende, det er i hvert fald en konklusion i den her rapport, at e-bøger kommer til at erstatte trykte bøger på den måde. Det er nemlig de samme folk, som læser e-bøger, som også læser trykte bøger, og de læser flere trykte bøger, end de læser e-bøger. Selvfølgelig også fordi, at der ikke er så mange tilgængelige, men også fordi, de gerne vil læse fysiske bøger. Der sker det, at mediemarkederne konvergerer, det har været spået i mange år, det er også en realitet på mange måder. Altså, så forlæggerne er jo ikke bare i konkurrence med hinanden, de er også i konkurrence med alle mulige andre indholdsleverandører, som er digitalt specialiserede, også nogle rigtig store spillere. Og den internationale konkurrence er jo enormt stor, fordi der er rigtig mange, det er nemt at få engelsksprogede e-bøger. Og der er faktisk pænt mange danskere, som både er i stand til og gerne vil læse på engelsk. Så det betyder, at Gyldendal også konkurrerer med Amazon. En konklusion, som er ret tydelig i den her rapport, er, at bibliotekerne spiller en stor rolle for udbredelsen af e-bogen. Det er faktisk bibliotekernes initiativer, der er med til at flytte noget på det her område. For et par år siden kom Kulturstyrelsen og Kulturministeriet med en undersøgelse, der handlede om bibliotekerne, altså hvad sker der på bibliotekerne omkring e-bøger. Og den lidt nedslående konklusion var dengang, at kun 0,5% af de dansksprogede bøger på bibliotekerne var e-bøger. Så selvom det er steget en lille smule siden, så er det meget lidt, bibliotekerne disponerer over. Og når man ser på, hvad bibliotekerne egentlig har gjort for det her, så kan man sige, allerede i 2001, der startede et projekt Download, som handlede om e-bøger og hvordan bibliotekerne kunne formidle e-bøger. Det var et samarbejde mellem Københavns Bibliotek og Aarhus og Dansk Bibliotekscenter, og jeg mener også, at Randers var med i projektet. Det var først i 2010, at vi fik tablets. Så man kan sige, at der var vi i rigtig god tid. Der er ikke ret mange, der overgår at læse e-bøger på andet end tablet. Der var nogle første generations e-bogslæsere på det tidspunkt. Men man kan i hvert fald sige, et til eksempel på, at bibliotekerne måske lige var tidligt nok ude. Nu handler den politiske debat i internationalt jo meget om, at bibliotekerne skal have lov til at kunne tilbyde sine lånere e-bøger.
Det er jo et af de store politiske problemer, at rigtig mange forlag ikke vil stille e-bøger til rådighed for bibliotekerne. Det kører der en kampagne om i Europa, initieret af EBLIDA, som er den her paraplyorganisation for biblioteksorganisationer. Hvis vi ser lidt på økonomien i bibliotekerne, så ved vi, at det går lidt den forkerte vej. Altså i en lang periode fra 98 til 2012, der er den samlede biblioteksudgift faldet med 17%. Og hvis man ser på, hvor faldet egentlig sådan rammer ind, så er det faktisk en sidste del af perioden. Siden 2006 så er bruttodriftsudgiften faldet med 20% på bibliotekerne. Det er meget. Og det kan vi også se på regnskaber og på materialeudgifter. Der bruges 10% færre penge på at købe bøger i 2012, end der gjorde i 2009. Så kunne man tro, at men så køber vi sgu nok flere e-bøger og digitalt materiale. Men nej, der bruges faktisk 16% færre midler på at købe andre medier, andre materialer end trykte bøger. Så hvis man ser sådan overordnet økonomisk på det, så kan man sige, at vi bruger færre penge på at købe flere medier samlet set. Vi har fået færre penge brutto, vi bruger færre til at købe materialer for, så vi bruger en stadig mindre del af vores biblioteksudgifter, dem der er tilbage, til indkøb af substans. Så nu handler det virkelig om at bruge pengene med sund fornuft. Det gør danskernes digitale bibliotek. Det er nemlig en infrastruktur, som får teknologien til at spille under e-bøger. Det er et indkøbssamarbejde, som skaber value for money, og så er det formidlingssamarbejde. Jeg vil ikke gå langt ind i organisering, det er sådan set ligegyldigt. Jeg vil bare lige vise, hvad er grundprincippet i infrastrukturen. Det er, der ligger nogle datakilder. Det kan være e-bogs, repositories eller databaser eller noget andet. Så har vi den her brønd. Det er DBC, der driver den her brønd, som høster og indekserer metadata. Metadata, katalogkort, tænk det sådan. Det er beskrivelser af indhold. Og så er der nogle små applikationer, nogle åbne API'er, hedder det. Det er nogle små programstumper, der henter de her data fra brønden og smider dem ud på, hvad vi nu har af digital grænseflade. Om det er en iPhone eller en tablet eller whatever. Samtidig så bliver brugertransaktionerne samlet op. Den måde, som brugerne bruger indhold på, ryger tilbage i den her brønd og er med til at kvalificere i næste omgang. For eksempel gennem anbefalinger osv. Noget af det, som er ret genialt, det er, at man bruger et open source CMS-system, kaldet Drupal, som gør, at bibliotekerne kan genbruge hinandens produktion af indhold. Det her det er Esbjergs hjemmeside, det her det er Aarhus', det her det er Koldings, det her det er Københavns. Og det fede det er, hvis vi lige kigger på Koldings, der de har lavet en udstilling af noget bogforsider omkring uvejr. Og den her udstilling, den kan faktisk genbruges. Københavnerne, de kan tage den og så lægge den ind i deres. Og det betyder, at på den måde kan vi udnytte hinandens produktioner på en helt anden måde. Det er det, som den her infrastruktur kan gøre. Det er også den samme infrastruktur, der ligger under de her forskellige apps, som nu er tilgængelige. I så lige litteratursiden, som kom her i går. Og sådan kan den her infrastruktur en hel masse ting. Når vi nu får sådan en infrastruktur og et digitalt bibliotek, hvad skal vi så med de fysiske biblioteker? Det er der nogen, der har en mening om. For eksempel det digitale råd, som er sådan en selvbestaltet gruppe af topledere inden for noget, som har digital affinitet. De siger i virkeligheden, det er en skide god idé, at bibliotekerne bliver digitaliseret. Det er fedt. Gå ud og digitalisere alt det der indhold, og så kan I jo overveje at lukke de fysiske biblioteker. Det er en interessant politisk diskussion. Så lige vender tilbage til økonomien i bibliotekerne. 2,8 milliarder bruger vi på biblioteker i den kommunale sektor. Af dem bruger vi 204 millioner på bøger og 122 på andre medier. Det betyder, at vi kunne sige, at de der penge, som vi ikke bruger på indkøb af indhold, hvem skal disponere dem? Er det kommunerne, eller er det forlagene? Fordi hvis vi går ind på de modeller, som vi tidligere er blevet præsenteret for forlagene, så kommer vi til at bruge rigtig mange af de der penge, og vi kommer til at være nødt til at lukke de her fysiske biblioteker. Og det er en lokal politisk diskussion. Det var det, jeg ville sige. Vi iler videre til Jakob Heide.
Den kommer på her. Ja, jeg hedder Jarp Heide, bibliotekschef i København. Jeg er her i dag i egenskab af formand og være formand for e-regionen. Nu hedder oplægget her e-regionens strategi for e-bøger. Jeg tror, vi kan sige det meget kort. Hvis det var det, så handler det om, at vi gerne vil have flere danskere til at læse e-bøger. Vi vil gerne have flere e-bøger, og så vil vi gerne have et bedre teknisk tilbud også, og det arbejder vi så alt sammen på. Jeg vil nok i højere grad tale lidt mere generelt om e-bøger her i mit oplæg. E-regionen, kort, det er et projekt, der blev startet i 2011 med støtte fra Styrelsen for Bibliotek og Medier, det nuværende Kulturstyrelsen, under ledelse af Aarhus Kommunes Biblioteker. E-regionen er i dag en forening af folkebiblioteker, og denne her forening driver så e-regionen.dk og netlydbog.dk, hvor man kan låne lydbøger og e-bøger. Folkebibliotekerne finansierer og samarbejder om den her drift, og der er en årlig omsætning på ca. 25 millioner kroner. Jeg vil sige lidt om, hvorfor e-bøger er vigtigt sådan i en lidt større samfundsmæssig kontekst. Og så vil jeg sige en kort om status, noget det Rolf har været inde på også. Den økonomiske udfordring, noget om udlånsmodeller, og så nogle af de udfordringer og måske nogle af de løsninger, vi sådan kan se. Lidt meget kort om nogle konkrete initiativer, og så måske lægge lidt op til lidt diskussion, så I også kan komme på banen. I sådan en større kontekst, så er en af grunden til, at vi skal have e-bøger, er fordi vi gerne vil fremme læsning. Det er vigtigt, fordi hvis vi kigger på børns læsefærdigheder, kigger derovre i figuren til højre, så kan vi se, at børns fritidslæsning, den daglige læsning, er faldet fra 2000 til 2009. Det er fra PISA-undersøgelsen, det her. Og vi ved samtidig, at hvis man kan øge børns daglig læsning med en halv time, så svarer det til et år i skolefærdigheder i læsning. Det er vigtigt, fordi det er jo sådan, at ca. 15% af børnene forlader folkeskolen uden tilstrækkelige læsefærdigheder. Og vi har lige haft en undersøgelse af en OECD, også en PISA for voksne, en undersøgelse af SFI, hvor man har været ude og spørge 7500 voksne danskere og undersøge deres læsefærdigheder. Og der viste sig jo ikke overraskende, at 15% af de voksne danskere heller ikke har tilstrækkelige læsefærdigheder. Det viste sig også, at kun hver tiende dansker har det, man kalder stærke læsefærdigheder. Det er jo ret få. Derfor er vi jo interesseret i at fremme læsning. Vi vil gerne lave nogle målrettede indsatser. Det kan man blandt andet med over for børn og for ungdomsuddannelserne. Og så vil vi selvfølgelig gerne frigøre nogle ressourcer på bibliotekerne til at lave noget mere værdiskabende biblioteksbetjening, end at flytte rundt på bøger. E-bøgerne rummer også nogle fordele. Hvis vi kigger på biblioteket sådan lidt snævert, så slipper vi for noget klargøring, noget opbevaring, håndtering, distribution i forhold til fysiske bøger. Vi får også bedre muligheder for at formidle, og så kan vi berige indholdet i en e-bog på helt andre måder, end man kan i en fysisk bog. I forhold til brugeren, så slipper man jo for transport i forbindelse med afhentning og aflevering. Man slipper for gebyrer. Og så får man også nogle gevinster i form af noget bekvemmelighed, man kan læse, når man har lyst, og en bedre funktionalitet. Det er nogle af de gevinster og besparelser, man sådan kan opstille ved at flytte fra fysiske bøger og over til e-bøger. Når man så kigger på sådan status i dag, så som Rolf sagde, så er der altså ikke så mange e-bøger på bibliotekerne. De udgør ca. 2% af vores samlede titeludbud. Udlånet udgør også ca. 2% af det samlede udlån. Så det er early days endnu for e-bøger på bibliotekerne. Men vi kan se, at der er en stor efterspørgsel. Samtidig har vi den problemstilling, at vi har et bogmarked, hvor bibliotekernes indkøb udgør ca. 10% af forlagenes omsætning. Og det betyder, at vi bliver nødt til at begrænse bibliotekernes udlån af e-bøger, for ikke at underminere det her meget store bogmarked. Så her har vi jo altså et dilemma i, at vi vil gerne fremme læsning, og vi ved, at det er vigtigt, vi kan bruge e-bøger til det, men vi bliver også nødt til at begrænse udlånet. Der er en økonomisk udfordring også. Hvis vi kigger på udlånet af fysiske bøger, så udgjorde det 29 millioner styk sidste år, og vi ved, at omkostningerne til et fysisk udlån er ca. 15-20 kroner.
Hvis man kigger på udlån af e-bøger, så var der ca. 700.000 udlån, og de kostede ca. 16 kroner stykket. Bibliotekernes udfordring er, at vi, også når vi kigger en del år frem, stadigvæk skal finansiere udlån af fysiske bøger. Det er stadig dyrt. Og vi har nogle kraftigt stigende udgifter til at finansiere udlån af e-bøger. Man kunne have kombineret denne her figur med, at vi så har også faldende budgetter i perioden. Så det er en økonomisk klemme. Hvordan skal vi få råd til både fysiske bøger og e-bøger, når vi sådan kigger fremad? En af de måder, man arbejder med at begrænse biblioteksudlånet, så det ikke underminerer bogmarkedet, det er ved at have nogle udlånsmodeller, som indeholder forskellige begrænsninger. Her er de sådan rankeret fra de mindst restriktive til de mest restriktive. Der er først en abonnementsmodel, hvor man betaler et givet beløb for adgang til nogle e-bøger, og så er der ellers frit forbrug for de borgere, man har betalt for. Det kender vi fra forskningsbibliotekerne. Så er der en forbrugsbaseret model, hvor man sådan set også har frit valg som borger, men hvor der betales hver gang, man låner noget. Sådan en klikmodel. Så er der den eksemplarbaserede model, hvor man behandler e-bogen som fysisk bog og siger til borgeren, at de skal stå i kø til bogen, og på den måde begrænser man udlånet og gør, at man kan sælge noget mere. Og endelig har man nogle kombinationer. Den licensmodel, man måske kender fra det her e-bib, var en sådan kombination af det eksemplarbaserede og det forbrugsbaserede. Og så er der den mest restriktive, det er selvfølgelig at lave en embargo og sige, forlagene tjener mange af pengene på de nye bøger, så de er ikke tilgængelige på biblioteket i en periode efter udgivelsen. Når man kigger ned over de her modeller, så kan man jo se, at ambitionerne om at fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet støder lidt ind i noget af det her. Hvis vi sådan kigger på nogle af de indsatser, vi gerne vil i gang med, at vi prioriterer i forhold til at få flere e-bøger, få den her omstilling og få flere danskere til at læse e-bøger, så er der jo først og fremmest digitalisering af bibliotekernes samlinger. Udfordringen her er, at der er nogle høje transaktionsomkostninger ved at klarere rettigheder til e-bøger. Der er et markedssvigt her, fordi rettighederne er mange, de er spredte og de er vanskelige at prissætte. Og det er en af grundene til, at der simpelthen ikke er blevet digitaliseret flere bøger, end der er. En af de løsninger, man kunne pege på, var at lave udbud, så man skabte nogle nye tilbud i markedet, og nogle offentlige-private partnerskaber, hvor man går sammen med forlag eller andre aktører og prøver at få digitaliseret noget materiale. Måske både til udlån og til salg. Noget andet, der kan fremme målsætningen om flere, mere større brug af e-bøger, er jo lån af de populære nye bøger. Problemet er her, at vi støder på det her med kødannelse og nogle meget dyre titler, når forlagene stiller dem til rådighed. Det, man kan overveje i den forbindelse, det er at sige, jamen, vi har en fornemmelse af, at der måske er 20% af vores brugere, der står for 80% af udlånet. Hvis vi nu sagde, at vi rationerer meget kraftigt på deres adgang til de her meget dyre e-bøger, så bliver de nødt til at købe bøgerne, og det vil forlagene være glade for. Og vi kan til gengæld bruge nogle penge på at stille e-bøger til rådighed for dem, der ikke læser så meget. Dilemmaet er selvfølgelig her, at vi rammer vores kernebrugere. Og det er bad business, tror jeg mange vil sige. Så det er en svær diskussion. En tredje indsats handler om substitutionen væk fra de fysiske bøger. Vi har en udfordring med nogle konservative brugervaner. Folk kan godt lide fysiske bøger. Der er også et problem med, kan vi få politisk opbakning til at tvinge borgerne over på e-bøger. Løsningen kunne måske være en ventetid på fysiske bøger, og så noget kompetenceudvikling, altså nogle kurser, hvor borgerne blev vejledt i at bruge e-bøger. Markedsføring er jo også en indsats for at komme i gang på det her område. Udfordringen her er, at vi har udlånsmodeller med forbrugsbetaling, og når vi markedsfører kraftigt, så udhuler det vores budgetter. En af løsningerne kunne måske være nogle abonnementsmodeller, så vi markedsførte noget materiale, som ikke koster os så meget. Vi vil jo gerne nem adgang, så vi opmuntrer borgerne til at bruge e-bøger. Men her har vi jo et problem, at bibliotekerne har nogle budgetter, som gør, at vi bliver nødt til at rationere, hvor meget man må låne.
Her kunne man forestille sig et mix af nogle forskellige udlånsmodeller og en lokal omprioritering, så man prioriterede e-bøger og penge til e-bøger. Og gennem et mix af modeller kunne man måske sørge for, at der altid var nogle bøger, for eksempel på abonnementsmodeller, som borgerne kunne låne. Endelig så er der det her med formidling og nogle lokale udfordringer. Der er nogle specifikke lokale udfordringer. Vi vil jo gerne, når vi formidler e-bøger, have en kobling til det, der sker i det fysiske bibliotek, og sørge for, at vores e-bøger også opmuntrer folk fortsat til at komme på det fysiske bibliotek. Der kan være nogle specifikke udfordringer nogle steder med, at der er indtægtskrav i biblioteksbudget på gebyrer. Og det gør jo, at hvis man har et indtægtskrav på gebyrer, så er man mindre tilbøjelig til at opmuntre borgeren til at bruge e-bøger, for så taber man den indtægt. En af løsningerne er en kobling til det fysiske bibliotek, det må man arbejde på, og en lokal prioritering af e-bogsområdet, måske både med personalressourcer, men også penge. Og så skal vi have nogle nye nøgletal, som belønner biblioteker for at stille e-bøger til rådighed, og ikke kun kigger på det fysiske udlån. De konkrete initiativer, meget kort, der er et igangværende digitaliseringsprojekt i gang i regi af e-regionen og i samarbejde med Saxo.com. Der er planer om et udbud af nogle titler for at prøve den model af. Og så vil vi jo gerne i e-regionen have et udlån med et forskelligt mix af modeller, så man kan få en god balance mellem adgang og økonomi. DDB er i gang med at forhandle i samarbejde med e-regionen med de store forlag om at få de her populære titler tilbage. Bibliotekerne de samarbejder jo også om formidling gennem DDB og også gennem e-regionen for at blive bedre til at formidle e-bøger og opmuntre borgerne til at prøve det tilbud. Og endelig kan man måske pege på at prøve flere udenlandske e-bøger, hvor vi måske kan få nogle lavere priser. Afslutningsvis formulerer nogle sådan diskussionsemner, dilemmaer. Hvordan kan man rent konkret sikre, at e-bøger de understøtter benyttelsen af det fysiske bibliotek og omvendt? Hvordan kan vi lave den der kobling? Man kunne også spørge, fordi det kender vi jo nogle politikere, der er meget utilbøjelige til den her kømodel. Spørge dem, er det bedre helt at fravælge nye e-bøger, frem for at borgerne skal stå i kø? Man kunne også spørge om, giver det mening at rationere så stramt, at vi rammer vores kernebrugere, men til gengæld giver nem adgang til de her populære titler for nogle helt nye brugere. Man kan spørge, om man skal tvinge borgerne til at vælge e-bøger. Skal man have en meget aktiv kanalstrategi? Kunne man for eksempel rationere fysiske bøger? I København er det sådan, at en borger må låne 3 e-bøger per måned, men alle de fysiske bøger, man har lyst til. Det er jo ikke en kanalstrategi, der opmuntrer folk fra at gå fra fysiske bøger til e-bøger. Man kunne også spørge, er det ok at prioritere digitalisering frem for nye e-bøger, fordi vi gerne vil fremme den her omstilling af de fysiske biblioteker? Og endelig kunne man spørge, bliver e-bøger sådan en billig standardvare, ligesom musik? Og vi behøver måske slet ikke at gøre så stor en indsats, fordi snart har man adgang til e-bøger, ligesom man har på Spotify. Så ja, nogle emner til debat. Jeg tager mikrofonen. Ja, lidt Jeopardy-agtigt. Det er I spurgt om noget. Det skal ikke afholde jer fra at spørge op her, men man er selvfølgelig velkommen også til at komme med nogle kommentarer. Men er der nogle ting, som man ønsker at uddybe, så synes jeg det, eller så har vi muligheden her nu. Nej. Så kunne jeg jo godt stille nogle. Du stiller nogle fine dilemmaer op, Jakob. Og du har sikkert også nogle svar på nogle af dem, og det har Rolf for os. Vi har den der problemstilling, du siger. Vi har 20%, som bruger rigtig meget af vores udlån. Er det dem, vi skal satse på, eller skal vi satse på de andre? Og hvilke konsekvenser vil det have, hvis vi gør det ene eller det andet? Og kunne vi, idealet er jo selvfølgelig at få dem alle sammen med, men hvordan ser du på det? Altså konkret kunne man forestille sig i forhold til de her læseheste, at hvis vi ser på de nye e-bøger, som er
rigtig dyre, hvor et udlån måske kan koste en 40-50 kroner stykket, at man sagde, at denne her kategori af bøger kan man som låner maks låne 5 af om året. Sådan et tiltag vil jo ramme vores kernebrugere rigtig hårdt. Men til gengæld gør det meget nemmere at give et tilbud, hvor man ikke skal stå i kø til alle dem, der ikke læser e-bøger i dag. Problemet er jo lidt, at vi går ind i, og rammer de folk, der elsker biblioteket. Og man kan jo også sige, at vi vil gerne fremme læsning. Er det så egentlig et godt tiltag? Så jeg synes, der er nogle dilemmaer her, og jeg er ret sikker på, at et sådan tiltag også vil afføde reaktioner og læserbrev og den slags. Men omvendt kan man sige, at jeg tror på bibliotekerne generelt, vi bruger rigtig, rigtig mange ressourcer på vores kernebrugere, og måske skal vi til at flytte nogle ressourcer på den halvdel af befolkningen, der ikke bruger bibliotekerne, og som måske har endnu mere brug for bibliotekets tilbud. Rolf, har du nogen... hele den digitale udvikling, den udfordrer jo også det fysiske rum og brugen af det. Og hvad er det egentlig, vi skal med det her fysiske rum, hvis vi alligevel om et stykke tid er meget digitale? Jamen, jeg tror jo meget på det, som Anker Brink-Lund talte om, altså nye måder, nye samtaleformer og den slags. Vi kalder det formater. Nye formater for det menneskelige møde, det er noget af det, der skal foregå. Nye formater for læring, altså i det fysiske rum. Der er jo i hvert fald mindst der er 50 forskellige tilgange til læringsformater, men en af dem, det er jo sådan den kognitivistiske, hvor man siger, jamen, læring det sker, når man læser en tekst, uanset om det er en e-bog eller en fysisk bog, så sker der læring. Eller læring det sker i samvær med mennesker, den mere socialkonstruktivistiske tilgang. Og jeg tror på, at begge dele skal finde sted. Og den, i hvert fald den del, som handler om imellem mennesker, den bliver vigtigere og vigtigere. At have det der åbne, frie sted, som ikke er hæmmet af at være begrænset af særlige religiøse trosforhold eller økonomisk formåen. At de der fysiske steder, de er så hammervigtige. Det ændrer ikke noget ved, at vi også skal bruge penge på sådan noget indhold som e-bøger. Altså, som Jakob siger, det handler om at fremme læsning. Og vi ved, at rigtig mange, især yngre mennesker, orienterer sig mere og mere mod deres håndholdte devices og deres tablets osv. Og så skal vi altså have et tilbud, der virker i forhold til det. Der er også mellemgenerationer, som virkelig er gået over på noget af det digitale. Så kan det sgu ikke nytte noget, at bibliotekerne ikke har mulighed for at give adgang til det. Så der er brug for det fysiske rum også? Det er sikkert. Måske også som arenaer, snakkede vi om her i første runde, for forfatterne. En ting jeg selv... Ja, vil du sige noget? Jeg vil bare lige tilføje, at et perspektiv, man også kunne anlægge nu, også i forhold til det fysiske rum og i forhold til, nu sagde du, en arena for forfatterne, det er at sige, at man kunne også se, litteraturen eller bogmarkedet som en samlet indsats, hvor vi måske har nogle fælles interesser med forlagene. Den seneste strategi for Netflix... Der sagde Netflix, at de vil ikke længere definere sig som nogen, der konkurrerer med andre streamingtjenester, men sige, at de konkurrerer sådan set med alle underholdningstilbud om brugernes tid. Og hvis man begynder at definere sig og sige, at vi vil gerne fremme læsning, og det er ret sikker på, at det vil forlagene sådan set også gerne, og vi faktisk er i konkurrence med nogle andre brancher, og om vi er i konkurrence om borgernes tid, og kan vi gøre noget sammen. Så tror jeg, fordi i stedet for at fokusere på de der modsætninger, så tror jeg faktisk, at vi kunne finde nogle modeller. Fordi det, der er udfordringen, det er jo, at folk, eller nogen danskere i hvert fald, læser mindre. Ikke? Nu havde du en meget fin oversigt over de modeller, altså betalingsmodeller. Jeg kan som politiker godt sådan være en lille smule, måske endda en stor smule, nervøs for den lige og den frie adgang til især digitale materialer. Hvilke udfordringer ligger der i for eksempel en forsinkelsesmodel? Og vi bryster os jo af at være et sted, som er et mødested for hele Danmark. Altså, der ligger jo i hvert fald den udfordring, at aktualitet er et af materialevalgsprincipperne, så en embargo på
på nye bøger, det er problematisk. Og det er jo også problematisk, fordi det rammer måske en bestemt gruppe af danskere. Så det er svært. Omvendt kan man sige, at forlagene de tjener jo mange af deres penge på i den periode, måske 6 måneder efter udgivelsestidspunktet. Så det er der sådan skal være nogle restriktioner. Det er en svær diskussion, synes jeg, men måske man skulle prøve den her med at restriktioner, der måske rammer de der meget, meget hyppige brugere og opmuntrer til, at vi kan få fat på nogle nye brugere. Det tror jeg. Jeg er ret pragmatisk i forhold til sådan en løsning. Jeg tænker stadigvæk, at i forhold til det fysiske, de fysiske bøger og materialer, så må folk jo stå i kø i nogle gange i månedsvis for at få adgang til den, fordi vi har så relativt få af dem. Så allerede nu er der jo en lang række af den der slags begrænsninger i praksis. Det er rigtigt nok, at ideelt set så til lige det første eksemplar, det er så til stede på udgivelsesdagen, men når det så er lånt ud, så må man jo vente. Så uanset hvordan vi vender og drejer det, så skal vi forvalte en knap ressource, og der tror jeg på, at vi kan finde nogle pragmatiske løsninger, som trods alt vil være til at leve med. For eksempel den Jacob, han angiver, den der måske med et antal udlån på årsbasis for de mest, altså de mest attraktive, kan man sige. Det kunne da godt være en vej. I første spor var vi jo også så heldige, at vi havde nogen fra Kulturstyrelsen, som kunne oplyse os, at man var i rigtig god dialog omkring lige præcis det her emne. Og netop også at få nogle af de store forlag med ind i folden. Og det er nok også temmelig vigtigt. Kommer der et tidspunkt, hvor vi næsten forbyder, eller hvor vi ikke tilbyder papirudgaven, og er vi tæt på det, Jacob? Nej, der er et stykke vej nu, dels fordi der er relativt få e-bogstitler. Men der kommer snart et tidspunkt, tror jeg, hvor vi siger, at hvis vi har den digitale udgave, så skal det være det foretrukne tilbud, og man skal måske vente på papirudgaven. Det kan både gøres ved, at vi har en effektiv materialeforsyning og overbygning nationalt, så man kan skaffe bogen. Men man kan også forestille sig, at det vil være meget upopulært hos forlagene, at hvis vi skal betale mange penge for de nye populære e-bøger, at vi så køber færre fysiske eksemplarer af de bøger. Det vil forlagene ikke være så begejstret for. Men vi har ikke råd til både at købe en masse eksemplarer af nogle bestsellere i fysisk form, og købe dem som e-bøger. Så der er, tror jeg, et tidspunkt, hvor vi begynder at sige, at måske vi kun skal have dem som e-bøger, så må man vente temmelig lang tid på dem som fysiske bøger. Det synes jeg er en sindssygt interessant diskussion, fordi den bringer mindelser over i det der kanalstrategi, som vi jo taler rigtig meget om i den anden del af det, jeg beskæftiger mig med til daglig, nemlig borgerservice, hvor man jo ved hjælp af bølgeplaner, digitaliseringsstyrelser osv., tvinger folk over på digitale løsninger. Vi skal jo have en digital postkasse etc. Vi skal jo bruge de her selvbetjeningsløsninger. Der mener jeg, at det er en lidt farlig. Hvis vi går for langt ud af den vej på biblioteksområdet, så begynder vi at ramme det, som burde være lystorienteret og behovsdrevet på en måde, som vi ikke er interesseret i. Altså, når vi gerne vil have folk til at læse, så er det jo fordi, vi har en forventning og en forestilling om, at så bliver folk klogere, mere dannede, mere civiliserede, kan interagere bedre, udøve demokrati, oplyst osv. Så vi skal jo ikke hæmme læsningen. Det handler om, altså uanset hvad det er for nogle platforme, som folk de pt. Foretrækker, så skal vi være til stede. Og det skal vi så håndtere i en balance med økonomien. Et af de områder, hvis vi nu forestiller os, at vi siger, nu skruer vi altså ned for de fysiske materialer, køber meget få af dem, og så må vi skaffe dem i det omfang, det så må være nødvendigt. Det er jo i virkeligheden den interurbane låneordning, vi har i bibliotekerne, hvor blandt andet Statsbiblioteket stiller materialer til rådighed, som man så kan få bragt til Gedser eller Skagen. Men forestillingen om, at vi skulle til at køre mere rundt på landevejene, end vi allerede gør i forvejen med fysiske bøger, den synes jeg virkelig er skræmmende. Så det synes jeg ikke er nogen løsning. Jeg tror, det er ekstremt vigtigt, at vi følger tæt med markedets udvikling og med brugernes præferencer. Det er der, hvor vi skal virkelig have finfølelse og musikalitet i den måde, som vi så skruer vores tilbud sammen på. Hvad mindre der er flere spørgsmål, så kan det være en fin udgangsreplik, at vi skal have musikalitet. Vi skal sørge for at finde forskellige løsninger. Og på nogle store dilemmaer, vi har. Men tak til de herrer.